Christian Stockholm på 122,5. Clean and jerk, hvad er din PR? Den kun, hvad er din kun syg? Det kan jeg ikke huske. Christian kan ikke huske sin PR. Kom så, kom så, kom. Ved, det kan jeg godt 120. Så det er ny PR. Kom så, Kudus. Kom så, Christian. Kom så, Christian. Du er et bæst. Kom så! Op, op! Kom! Sådan der. Sådan der. Kom så, hele vejen op. Ja! Sådan der! Ny PR. For vandkanonen. Look at the vein. Han ligner jo fandme præsident eller sådan noget.